My enemies are many. My equals are none. In the shade of olive trees, they said Italy could never be conquered. In the land of pharaohs and kings, they said Egypt could never be humbled. In the realm of forest and snow, they said Russia could never be tamed. Now they say nothing. They fear me, like a force of nature, a dealer in thunder and death. I say, I am Napoleon. I am Emperor. Burn it! Hej med jer, folkens, og velkommen til, I har stemt, og I kan allerede se, selvfølgelig, med titlen her på videoen, hvad der har vundet. Det blev Napoleon, og derfor så tænker jeg også, at vi skal spille som selveste Napoleon Bonaparte. Jeg har Dafmod installeret, jeg er i gang med at rekruttere Colon d'Attaque, som jeg har været inde og redigere lidt i, fordi at Colon d'Attaque skal helst gerne være nogle mænd, der ikke fordi, at det skal være nemt, men Colon d'Attaque havde cirka 400 mand, og det er måske lidt meget, men jeg har sat den til 350. Normalt er den kun på 250, så jeg har givet dem 100 mere af infanterister, og så har jeg sat deres payment op, sådan så de koster mere. Men jeg er i gang med at bygge 3 af dem, og ellers så er det ligesom vi plejer. Vi spiller lidt Napoleon her, og jeg ved ikke, hvor længe vi spiller. Det er bare det, I lige har stemt på, så det er det, I får lov at se. Jeg har flyttet en her ned igennem Schweiz, og han er herinde. Det er selveste Michel Ney. Han er på vej her med nogle fusiliers og nogle grenadiers, sammen med nogle 8 limperkanoner og nogle lirierede lanciers. Han er på vej ned til Jean-André Messena, som også har nogle fusiliers of the line, og en 8 limper her og en enkelt chasseur. Og så ellers, så har vi ikke så mange tropper, jeg har været rundt og ryddet lidt op. Så lad os håbe på, at alt det er godt. Vi er selvfølgelig allieret med Spanien. Vi er allieret med Holland lige nu. Vi er allieret med Stuttgart, eller Wittenberg, hvad de hedder her. Wittenberg. Vi er allieret med Schweiz. Vi er allieret med The Kingdom of Italy. Vi er så i krig med The Austrian Empire. Og vi er selvfølgelig også i krig med England, som er både hernede i Gibraltar, hvor jeg lige raider lige nu. Og så har jeg Spanien er i gang med at få nogle trades. Jeg har secured enkelt trade note hernede. Og jeg tror endda også, at vi... Nej, nu må vi bare i fred med. Men ellers er vi i krig med England. Vi kan også lige gå herind. Det er nok nogle nemmere. Så vi er i krig med Østrig, Sicily, Naples, England, svenskerne, russerne, allieret med Wittenberg, Italy, Holland, Schweiz og Spanien. Vi handler med en del, vi handler endda med danskerne. Så sådan ser det ud lige nu. Jeg har rykket rundt på det, jeg kan. Jeg har ikke rigtig så meget mere, der kan flytte sig. Jeg har selvfølgelig lige en kanon, der står herinde i byen. Det er fint. Så er der ham herovre. Og John Baptiste og ham der. Og Louis. De er alle sammen udmærket inde i deres positioner. Lad os give turen videre og se, hvad der sker her i den her episode her af vores lille Napoleons krig. Okay, så 10.000 har vi lige nu. Jeg har fået mine 3 Colon d'Attaque. De skal selvfølgelig ind i Napoleons her, som er derovre. Så videre. Sådan der, og så skal vi have ham der. Derind, det er selveste Joachim Murat. Han skal lige stå inde i Berlin. Eller undskyld, inde i Paris, ikke Berlin. Det er fordi, jeg også har den der svenske ting kørende samtidig. Så skal vi have trukket ham her ud, fordi han tager skade. Så han skal herned. Vi skal lige finde ud af, hvem er den bedre general. Det er Jean-André Messina, desværre. Ja, de er sgu lige stærke, eller hvad?
Jeg tror, de er lige højt. Lad os se her. Riding Master, General of the Grand Army, Hero of the Army Superior, General of the Grand Army, Confident Attacker. Det bliver nok Michelle May. Hvordan der? Så kan vi stå der lidt. Og hernede, der har vi fået vores training port op at køre. Det vil sige, vi skal have en watch. Vi skal have sådan en indie man op at køre der. Eller ikke en indie man, men bare et trade ship. Jeg er også i gang med at bygge trade ships havne rundt omkring. Det er altså fordi, vi godt lige vil have de der steder op at køre, så vi kan få vores trade derudaf. Hernede i Marcel, der har vi hverken det ene eller det andet. Så lad os bare få en... Hvad giver et 4 til? Giver en natural prestige, i stedet for... En barak måske. Lad os gøre det. Så kan vi få et cannon foundry eller så lad os bygge det. Så vi bygger et natural theater, og så bygger vi en lille barak. Og her. Lad os bare opgradere den der. Og så havde vi en lille bitte farm. Jeg giver du mere wealth. Lad os bygge en dockyard der. Og så var det så til alle de penge vi havde. Jeg er lige råd til at bygge South Netherlands. Okay, vi har åbenbart Brussels, som på det her tidspunkt åbenbart ikke var Belgien. Lad os bygge den der, så vi får National Prestige. Giver turen videre endnu igen. Det går lidt stærkt her i starten. Eller, det ved jeg ikke, om det gør, men... Jo, der kom England. Russerne kommer. Enemy Red i Antwerp. Ja, det var ikke så godt. Det var et lille blow på vores infrastruktur der. Så lad os se her. Kan vi ikke... Vi kan altså rekruttere rigtig mange mænd her på grund af Darfmod, og alt er blevet level 1 nu. Du kan nå at skubbe ham ud. Så går du derop med en enkelt fusilier. Så kan du fise ud af min port, du. Der. Åh gud, 74 guns, 80 guns, 98 guns. Det er altså noget af en britisk flåde, den der. Den kommer til at gøre nas. Lad os marchere videre. Og lad os stille os der. Vi kunne godt rykke videre. Der er faktisk ikke noget, der stopper os. Der er ikke noget, der stopper os, så lad os da bare hoppe ind og kæmpe mod de her Czech Austrian garrisons. Duke Charles' Legion. Og German Fusiliers. Og de her armed citizens. Godt, vi er sat op, og vi står her i nærheden. Divisionen. Skyder vores første kanoner. Lille bakketop der, der gør, at det er lidt svært for os at få igennem, men lad os da lige få kigget lidt på de napoleonske, eller vores franske tropper her. Nogle af dem, der har Rank by Fire. Det har vi så selvfølgelig også, kan jeg se. It's too like real Frenchman. March. Vive la preur. Vive la preur. Vive la preur. Leben.
den grenaderende frem. Grenadiers! Victory! Victoire! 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 Og vi kunne godt have vundet den her meget nemmere, men det sjove var lige at marchere frem. Og så lad os... loot! Nå, vi skal lige holde øje med her, fordi at roserne, de kom jo marcherende der. Og vi har ikke rigtig noget derinde til at stoppe dem. Og vi researcher slet ikke noget. Det er fandme da dumt. Lad os tage National Debt. Vi må se. Jeg tror, vi bliver angrebet om ikke så længe af russerne, fordi vi giver turen videre lige om 2 sekunder. Herinde, der har vi sørme et trade ship. Og vi kan sejle derned og få copy. Vi skal herned og fat i det her ivory her. Først må vi skal tage den ivory, der er derinde i stedet for. Vi kan ikke komme igennem, på grund af, at vi ligger der. Hvem ligger der? Det gør vores ven Spanien. Okay, han har double ivory. Må vi sejle tilbage derovre til. Nå, Napoleon, min ven. Hvad skal vi med dig? Det er det, der er det store spørgsmål. Hvad skal vi med Napoleon? Han har nogle old guards, han har nogle young guards, han har nogle grenadiers. Dem har han 2 af, så har han en enkelt fusiliers, så har han nogle voltigiers. Og så har han de Colandia Dank. Skal vi prøve at se, om vi kan tage England ud meget hurtigt i spillet? Jeg tror næsten, at det vi prøver på. City is besieged. Der er strike i Venetia. Det var der i hvert fald. Lad os hoppe herned. Så secure den der. Så har vi fået den der op at køre. Lad os få... og bygge nogle trade ships. Lanevi. Herover kan vi så heller ikke bygge noget nu. Vi skal bygge en her, fordi vi skal ned og have udslettet dem hernede, som er The Kingdom of Sicily. Man kan ikke til at gøre så meget ved os i den her, det her let's play her, men de skal i hvert fald stoppes. Og Pierre Charles Venur, der ligger hernede ved Gibraltar. Vi var også i gang med at bygge den der. Så ved jeg ikke rigtig, om jeg gider at bygge et, en flådehavn, som englænderne bare kan raide. Vi skifter i hvert fald ham derud, der ligger herinde. Marcher hen til Napoleon.
Monsieur, vos ordre. Og Napoleon, hvad skal du have med? French Dragoons. French of the La. French Mariners. Det burde være okay. Hvad siger herover? Så får vi den der break om en tur, der vil sige, at vi kan sejle op, og så kan vi angribe London. Hvis vi er heldige meget i en tur, så kan vi sætte dem af med det samme. Så vi bringer krigen til englænderne. Hernede der replenisher, hvis det er roligt. Vi kan rekruttere nogle fusiliers. Jeg tror ikke, det bliver nødvendigt, men vi bliver altså besieged heroppe, folkens. Kan vi tæve den russiske her med det, vi har her? Vi kan da prøve. Jeg mener den måske vi godt kan. Han har nogle Palovski Grenadiers. Han har to grenadierregimenter. Musketeers. Ja. Lad os prøve. Det der er i hvert fald den britiske march. Jeg tror at det der sker i Dafmod er, at han har tilføjet en masse forskellige drum soloer til regimenterne. Og så tager de bare en eller anden random en. Jeg kan også høre en irsk herover et eller andet sted med fløjte og sådan noget. Kill dem lancers. Get to position. Lancer stikker af. Kom bag os. Vend jer om. Nå, men lad os bare rykke op. Sir, our general is under attack. Ja, det er han. Men han skal nok klare den. Han står i hvert fald og skyder ind i ryggen på sin egen mænd, så det må vi håbe på, at kommer til at give os en fordel. I hvert fald detrimerede hans Pavlovski grenadier her. Hans standard musketeers. Det er den farlige manøvre vi har gang i. Hans Pavlovski grenadier er her. Men de bliver også rimelig godt på. Vi har omringet dem rimelig godt. Russerne her, med vores lille pincer move fra alle sider. Hans grenadier flygter. Det betyder, at vi rykker fremad. Take ground.
jeg tror, vi snilt kan den tropperne ind. Skal se. Soon to be yours. Hey, victory! Hurrah! Hurrah! Send the cowards running. Og så blokerer han min port. Og så har Preussen erklæret krig på os. Ja, ja, men vi har jo alle vores allierede, Preussen, så det er jo spændende, at du har valgt at gøre det. De har så allieret det. Østrigerne, Kassel, Saxony, russerne, Duchy of Oldenborg og alle dem der. Jamen lad os se. Der var ikke nogen, der joinede ham, og alle vores venner, de joinede os. Dog har Republikken her valgt, eller hvad hedder det, hollænderne har valgt at sige, at de ikke længere er vores allierede. Okay. Ottomanerne vil også godt slås med os. Spanien har valgt ikke at være vores ven længere. Spanien vil så gerne have en military alliance med os igen, og de vil gerne... Ja, men det vil vi gerne. Vi vil gerne have 1000, fordi at du vil gerne have en military alliance. Det er fint. Du vil bare ikke krige med ottomanerne. Det er okay. Yes, og den her port er blokeret. Det vil sige, at vi tjener ikke så mange penge. Men det kommer vi til nu, fordi nu sender jeg... alle de her merchant ships herned. Der kommer så ikke penge den vej på grund af, at vi bliver sieged. Der ligger der siege os, det kan vi ikke se. Men det vi gør nu, det er, at vi tager en fusilier ind i Napoleons her. Så er han næsten fuldtallig. Så går vi ombord i Le Havre havnen her. Så embarker vi alle de her ombord på et skib. Og så kan vi ikke sejle derhen, men vi kan sejle derop. Goddag, Britain. This is the French invasion of Napoleon Bonaparte. Hvad har du her? En masse af line infantry. Det bliver spændende, at han kommer ud til os. Vi er i hvert fald klar til at møde ham. Så sejler vi med den brig her. Derover, når vi kan komme til det. Hvad kan vi bygge herinde? Vi kan faktisk godt bygge en 38 guns. Så lad os bare bygge en 38 guns der. Og en 38 guns der. Langs kysten. Så vi kan gøre et eller andet mod den britiske flåde. Og med det så har vi også nogle trade ships, vi skal have flyttet. Ned til vores handels. Brug det hernede. Og vi bygger selvfølgelig en gruppe trade indements mere. Har vi en begrænsning? Det har vi ikke. Så bare bygge tre mere af dem. Kalder jeg dem trade indements. Det er stadig kun trade merchant ships. Men det er så fint. Så vi burde nok, her burde vi nok bygge en 38 gun frigat. Og så blokere den port. Vi kunne også bare være et rigtig svin. Og så lige tage de her to. Og så løbe herind. Så smadrer hans port, så han ikke får nogen penge i Østrig.
Vi er næsten med planish her. De er kun content. Vi er nok nødt til at spamme et par militsfolk til. Lad os bare fylde op her. Det er Dafmer, der gør det her. Man kan spamme så mange milits til at starte med her. Fordi at så kan man få styr på den her region her, og så kan jeg rykke videre. Så har vi også fået lidt ekstra tropper heroppe til at lige at defende. Jeg gør det okay. Lad os kigge her. Lad os få et operahus. Og lad os få et operahus dernede også i mig selv. Leash is everything. Så har vi fået Leash. Jeg er blevet... Leash eller Leash? Jeg er ikke helt sikker. Derop. Så vi tager en af vores agenter. Lad os tage Franché René og rykke derop, dude. Sådan så vi kan godt researche uden ham, uden at gøre det, men lad os bare få ham derop. Og vi vil gerne have research et eller andet til vores skibe her. Så kan vi tage improved covering. Det bliver spændende at se, hvad der sker næste tur. Om England kommer ud til os. Om Østrig angriber. Nej, de trækker sig. Ja, kom de. Masser af kanoner. Masser af light dragoons. Ikke nogen general. King's German Legion. Lots of foot. British Dutch and line infantry. Blondie attack. Let's fight the battle. Det er Anton, der angriber Napoleon. Lad os se, om Anton han overlever. Det der med, at man stadig kan skyde sine egne tropper. Get in position! Where? Derover så I kan bruge kanister. Det var lidt det godt. Lad os tage de kanoner ud. And regiment the foot her er ikke rigtig noget værd, hva'? Giv mig de der skide kanoner, så han. Der gør de. Nej. Dutch.
A glorious victory, sir, is soon to be yours. Sagde han lige, mother, mother, help me. Der er ikke meget at flygte på, når jeg kommer her. Bummelum, britterne fik bank. De mistede 1800 mand. De mistede 600. Åh, oh, de fik med også bare. Run away, Britain, run away. Yes, så kommer han der. Flygt. Åh, oh, han besiger Hanover. Vi nok til at se. Først og fremmest. Så burde vi nok rykke op og smadre Arthur Wesley, inden vi rykker ind i London. Eller skal vi rykke ind i London med det samme? Jeg tror, vi tager Arthur Wesley. Battle of the Century! Arthur Wesley! Old Nosey! Mod Napoleon og hans tropper her. Put down the stakes. Det kan ikke stå. Hør. Sir, sir, our general is under attack. Napoleon bliver ramt af straight skud der. Oh, okay. Spændende, britterne. Det er jo super godt at stille der lige foran min kanon. De er i hvert fald marcheret helt op i hovedet på os. Hollandi attack! Hvis det er nærkamp, du vil have, så er det nærkamp, du skal få. Send in the horse. Our men are running, sir.
Ja, der er kun de to tilbage der. Og Mr. Duke of Wellington. Hvad er det for en lyd, der får dem til at snakke? Er det den der? Ja, det var det. Kill the Duke! We have killed their general, sir. Now they must break. Victoire! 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 370 mand. Dø, Wellington. London, here we come. Garrison of Line. Kan vi tage dem med de mænd, vi nu har tilbage her? Vi må prøve. Lad os angribe London. Nå, lad os se her. Han har nogle German King's Legion. Tyske soldater i den britiske her. British Garrisons. Han har nogle Fencibles, som er dem, de brugte flest af under Napoleons krigene. Helt friske rekrutter. 88 Garrison. British Lion of Foot. Armed Citizenry i nattøj kommer efter os her. Så står vi klar på... hvad sker der her? Hvorfor bevæger du dig? Okay. Hvor skal du hen? Kill him. Back. Sir, Canister. Sir, our general is under attack. Canister. We're getting overrun. Hold your lines, boys. He shattered, back on. They're all broken. The British are retreating. Get back to your guns. One of our units has used all its ammunition, sir.
Det var ikke så godt. Hvem er det? Det er dem der. Okay. De er også meget, meget højt level nu. Kolonne, de attack her. Vis dem stålet, boys. Glorious victory, sir, is soon to be yours. London is ours. Sådan der, Napoleon. Mask, peacefully occupy, let's replenish. Det var tough. Lad os med det samme få nogle tropper ind i vores hær her. Portuguese legions, vi kunne få nogle flere colony attacks, men jeg tænker, vi kan rekruttere to grupper. Vi kan få en French reunion battalion. Chasseurs of the Hunters, lad os få en af dem. Og så lad os få en Regiment of Hiberna, som er et spansk regiment. Men lad os bare få det derind. Og så lad os håbe på, at vi kan replenish nok til Arthur Wesley. Han ikke rigtig mener, at han kan tage os, men London er blevet fransk. Og med det, folkens, så er det den første episode her af vores lille franske Let's Play. Igen, jeg ved ikke, hvor længe vi holder det her kørende. Det kommer helt an på den support, der altså kommer fra jer af. Hvor meget vil I se det her? Det er netop det, I skal ned under videoen og fortælle mig, vil I se mere, og hvor meget af det, vi helst gerne have. Skal vi indtage hele verden, eller skal vi bare vinde den her krig mod englænderne og tyskerne, eller skal vi prøve vidt muligt at indtage hele verden som Frankrig? Det er op til jer, folkens. Hop til tasterne ned under videoen, mens jeg lige stænder de sidste skibe herned, så kan vi altså lige få de her trades op at køre. Altså, vi har holdt på trades der, men der kommer selvfølgelig ikke noget igennem, og det er fordi, at den her port heroppe, den er sådan lidt fucked. Britterne besieger den. Jeg har lidt overvejet, om man skal faktisk gøre sådan, at man siger, at tradingporten der måske bliver fjernet, og så håber vi på, at det er en tradingport et andet sted, der kommer op og bliver vores handelsstation. Jeg ved ikke, om det er sådan. Jeg tror altid, at den vil gå til så tæt på så på hovedstaden som overhovedet muligt. Jeg ved ikke, om det er hardcoded. Men den britiske flåde, den ligger der, og vi er selvfølgelig i gang med at rekruttere de her skibe i de her dockyards her, så vi kan tage dem. Men det må vi se, om det er tilfældet. Jeg ved ikke, om hollænderne... Ja, de er også i krig med dem, så de kan ikke rigtig gøre noget. Vi gør det, at vi sejler derind. Vi lige er i sikkerhed. Og så ligger britterne ellers klar, og vi kommer selvfølgelig til at rykke mod Wales og Skotland i næste gang, folkens. Ellers så ser det rigtig godt ud her. Lad os også bare få styr på det her. Det betyder altså så, at vi har nakket britternes trading, eller deres... Vi har nakket Oxford fra dem, så de kan selvfølgelig ikke researche noget. Så kan vi tage Fire Advance i mellemtiden. Den er rigtig god til vores Colony Attacks, så de hele tiden rykker fremad, når de skyder. Kommer vi til at bruge rigtig meget. De hjælper os ekstremt meget, Colony Attacks'ene, mod englænderne, og det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske næste gang, som jeg allerede har sagt. Folkens, med det, så er jeg ude herfra. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses selvfølgelig samme tid, samme sted, næste gang, her i vores Napoleon Total War. Folkens, jeg er ude herfra. Husk selvfølgelig at like videoen, husk at subscribe, husk, der er masser af andet content lige her på kanalen. Blokklik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Ha' det helt fantastisk, til vi ses igen. Hey, hey.